Hej alle sammen. I dag er en ganske særlig dag. Det er nemlig jeres dag. I dag den 20. november, der fejrer vi børnenes rettigheder. Det er ikke sikkert, at dagen føles specielt anderledes for jer. Det føles med garanti ikke ligesom, når man har fødselsdag. Og det er jo heller ikke, fordi man sådan mærker sine rettigheder i hverdagen, eller at man går og tænker specielt meget over sine rettigheder. Men jeg kan love jer for, at hvis man ikke har sine rettigheder, så mærker man det rigtig alvorligt. I år så fejrer vi særligt børns ret til at gå i skole og blive undervist. Der er nemlig rigtig mange børn i verden, der aldrig nogensinde får lov til at gå i skole. Faktisk er der 61 millioner børn, der ikke får lov til at gå i skole. Det svarer til lidt over 10 gange Danmarks befolkning. Der er måske nogle af jer, der sidder og tænker nu, er det virkelig en rettighed at skulle bruge hele dagen i skolen i stedet for at kunne holde fri? Og den tanke kan jeg selvfølgelig godt forstå, fordi det er jo rart at slappe af og have fri og kunne gøre lige det, man har lyst til. Men jeg synes alligevel, I skal prøve at tænke tilbage på foråret, på marts måned, april, hvor alle børn pludselig ikke længere måtte komme ind i deres skole, på grund af det, vi stadig snakker meget om, nemlig coronavirus. Kan I huske, hvordan det føles? I starten var det måske meget rart. Måske føles det lidt som at have fået sommerferie før tid, men det her var jo en ferie, som ingen af os vidste, hvornår ville slutte. Jeg kan huske, at mine egne børn begyndte at kede sig. De savnede deres venner rigtig meget. Og selvom de har en sød og klog far, så var han altså heller ikke lige så god til det med lektierne, som lærerne havde på skolen. Efter nedlukningen, så var mine børn i hvert fald meget klar til at komme tilbage i skolen og være sammen med deres klassekammerater og deres venner. Og så var der også nogle børn her i Danmark, som havde det ekstra svært, fordi skolerne var lukket ned, og fordi de ikke kunne komme i fritidsordning. Der er nemlig børn i Danmark, der lever i familier, hvor det ikke altid er rart at være derhjemme. Det kan være, fordi mor eller far har det rigtig dårligt på grund af psykisk sygdom. Det kan være, fordi at der er vold derhjemme, at der er nogen, der bliver slået. Det kan være, fordi mor eller far eller begge to drikker alt for meget og ikke kan tage ordentligt ansvar for familien. I de familier, jamen, der bliver børnene nødt til at være de voksne. Det kan være, det er dem, der skal lave mad, dem, der rydder op, dem, der vasker tøj. Måske er det også dem, der hjælper deres små søskende med at komme op om morgenen og komme afsted. Lave lektier med dem osv. Det er næsten ikke til at forestille sig, hvordan det er som barn at leve sådan en hverdag og leve i en familie, hvor man skal være den voksne. Og for mange børn, der lever i de her familier, der er det også kun lige præcis til at holde ud, fordi de får en pause, når de er henne i skolen hos deres venner, og når de er i fritiden efter skole. Da ingen af os kunne komme afsted på grund af corona i foråret, ja, der havde de børn heller ikke engang den pause. Heldigvis var der rigtig mange børn, som huskede på, at man godt kan få hjælp, selvom ens forældre ikke er der for en, at der er noget, der er svært derhjemme. Der var mange, der ringede til børnetelefonen for at fortælle om de ting, der var svære. Det har jeg så meget respekt for. Det kræver nemlig virkelig meget af en, og måske især af børn, at skulle sige fra og bede om hjælp. Men det er det eneste rigtige at gøre. Fordi børn har ret til, at de voksne beskytter dem og passer på dem. Og hvis der ikke bliver passet ordentligt nok på dem derhjemme, jamen så skal de andre voksne træde til og beskytte børnenes rettigheder. Og derfor er det så vigtigt at huske, at vi alle sammen her i Danmark er født med rettigheder. Og at vi også alle sammen har en stemme og kan sige fra, hvis der ikke bliver passet ordentligt på os. Så brug jeres stemme og husk, at I har de rettigheder. Jeg ved, at mange af jer lige om lidt skal bruge dagen i dag på at skrive jeres egne taler og holde jeres egne taler, ligesom jeg står og gør her nu. Og på den måde bruge jeres egne stemmer. Jeg håber, at det her bliver en dag, som I vil huske lang tid fremover. Jeg håber, at I aldrig glemmer jeres rettigheder. Og at I husker, at I altid må bruge jeres stemme og sige fra, hvis der er noget, der er forkert eller føles for svært og for hårdt. Og så håber jeg, selvom man godt kan have lyst til at holde fri, at I også husker, hvor dejligt det er at bo i et land, hvor alle børn har ret til at gå i skole, og at I sender en venlig tanke til de millioner af børn, som ikke kommer i skole rundt omkring i verden. Jeg håber, I får en rigtig god børnerettighedsdag. Jeg håber, I vil passe på jer selv og på hinanden.